Jeg har godt nok flyttet for meget nu. Efterhånden. Ja, jeg må en søg nu igen. Jeg spiller StarCraft, hvis I ikke kan se det. Nej. Dem af jer, der ikke kender StarCraft, kan nok ikke se det. Dem af jer, der kender StarCraft, hvis I ikke kan se det, så er det fandme utroligt. Ej, lad være med at lære så meget ned af det. Det er okay. Jeg kunne heller ikke se, det var StarCraft første gang. Tror jeg ikke. Jeg fandt ud af her for nogle runder siden, at hvis man trykker S, mens man er på en CV, så står det altså hold position, du trykker på. Ikke arbejde hårdere. Sådan en knap burde der være. For helvede. Ej, jeg burde nok få noget early gas ud, på grund af at jeg kan mærke, at early gas det er lige the way to go. Burde jeg få orbitals hurtigt, eller kan jeg godt... Ja, det kan jeg godt finde med. Kan godt finde med. Det tror jeg på, jeg kan. Ja. Det synes jeg er en okay ting at tro på. 3 stockpile, wow. Pro skills, åbenbart. Okay, og vi har en E. Den skal lige lægges. Nej, ikke 4 stockpile. Nej, nu bliver det fandme for meget, Christian. Meget. Prøv at se, nu kommer jeg til at trykke S, mens jeg er på den der lort. For helvede. Nej, arbejde. Du tror ikke, han vil rush? Det vil han nok. Nu kæft, killing. Tæller mig alt muligt, jeg allerede ved. Men ikke har lyst til at vide, fordi man har lyst til at vide, at man ikke har nok vestpine. Det bliver den værste ting at få at vide. Jeg er armed ready. Det er godt det der. Sikke fucking entusiasme. Bedste. Ja, jeg vil give dig ordre. Christian, hvorfor kan du ikke bare lade være? Den så jeg godt. Den så jeg godt, du. Din lille bølle missekat. Tæt. Noget, der rimer på skat. Oh my god. Alt for sent. Og de får... Hvor skulle det kunne scanne? Sådan en søg. Søg med scan. Wow. Nu bliver selv jeg bange. Selv jeg, siger jeg. Jeg bliver bange for alting. Selv min mor. Og din mor. Hold nu kæft. Godt det der. Entusiasme. Infernal Pre-Igniter. Fordi den kan jeg mærke, den har vi brug for hårdt. Du skal lave en starboard. Hold nu. Sådan der. Regulinær. Jamen, det er også min yndlingsven. Ja, du skal lige tilbage til arbejdet, ikke? Jeg troede selv, du kunne have fri. Fjollede kattebølle mis. Fri. Fandme ikke det her liv. 125 dog. Ja, du begynder så at lave en command center. Og det har jeg åbenbart meget brug for. Og så skal I hen. Wow, er jeg så fattig? Jeg får hvad jeg gør.
Hvad kan du gøre? Du vil gerne bygge en... Hvad skal vi have? Du vil gå tilbage til arbejdet. Skal vi scanne ham? Ja, vi scanner ham. Okay, roaches. Så er det jeg ved at lave jo fuldstændig inefficient. Altså, hvad er det for noget lort, Christian? Jeg tror, du kunne være en nøgner og... Jeg skulle have lavet noget. Nu ved jeg, hvad jeg skulle have lavet med ham den anden. Jeg ved, mine fingre er alt for små. Det der spil. Jeg tror, jeg vil gå Viking Rush, måske. Han har en expansion her, ikke? Jo. Circlings og... Okay. Hvor er min anden factory der? Hvad kan jeg bygge? Han vil nok benlinge mig, når han finder ud af, at jeg har en masse lort. Men det er fint nok, det er jeg respekt for. En siege tank kunne egentlig være meget rart. Wow, så Hellbats er... free units! Det vidste jeg ikke. Nice! Jeg troede, jeg ville være nødt til at bygge... Okay. Ej, det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Wow. Man kan godt høre, at jeg ligesom... Jeg er lige lovlig god til at spille, guys. Tag det roligt. Jeg ved ikke, skal jeg vente på... Nej. Okay, godt det der. Men man skal passe på grund af noget ære vil jo egentlig kunne tage min her ud sådan fuldstændig. Skal vi bare gå op og flambere hans units, det ved jeg ikke. Skal vi sætte på en ikke igennem? Jeg tror han har en tredje expansion. Tror jeg han er klog nok til det? Will he do the third? Okay, så han er ikke sådan den allermest offensive Zerg, så burde han have haft en third expansion. Okay, det der vil jeg tro er... nej! Hvor er jeg lort! Okay, tag det roligt. Okay. Wow, jeg er først i gang med min... Oh my god. Man spiller måske lidt bedre under pres, vil jeg gætte på. Wow. Min R-knap er faktisk i stykker, det er derfor jeg har lidt problemer med at trykke på den. Nej. Okay, han kan altså blive lukket ud. Tag det roligt. Du er i trygge hænder.
han Nidus mig egentlig? Så vi nogen Nidus? Ikke hvad jeg kan se. Altså, det er nok ikke... Nok stadigvæk meget godt, at jeg kommer af med den der. Hvor uanset hvad, så er det jo noget lort, den er der. Sådan der. Bandet lort. Og så nu completer min upgrade virkelig. Tak for den dejlige timing. Det er så meget min skyld. Du skal lave nogle sygestangs. Jeg håber, at det findes nu. Ikke det? Og han rykker ud. Okay. Nej. Nej, jeg skulle have lavet den blive, skulle jeg ikke? Jo, det skulle jeg. Ja, nu begynder min 180, så bliver det depleted. Jeg synes hele tiden, det bliver supplier blocked. Hvorfor fanden bliver jeg hele tiden det? Burde jeg egentlig ikke kunne vinde over dem i sådan en straight on battle? Guess I could. Smoking. Absolutely. Steady it. Shit, han gjorde det. Den skulle jeg set komme, Så går vi bare helt amok. Ja, det er rigtigt, jeg har mit boost. Så de det? Jeg tror ikke, de så det. Double talk to me.
det hele hans her? Det er det. Får han dem alle sammen nu? Jeg burde lave noget anti her. Nu er vi ved med helbeds. Ja, det her kan jeg ikke vinde herfra. Lad os bare få så meget XP ud af det som overhovedet muligt. Jeg kunne sikkert have gjort et eller andet magisk med sådan at jeg havde vundet, men det gjorde jeg ikke. Ja, ligesom man har brug for det. Og I giver mig bare alt det had, som I har lyst til i kommentarerne, fordi det her, det vinder jeg i hvert fald ikke. I har sikkert en eller anden magisk taktik, jeg ikke har hørt om endnu, fordi at, ja, sådan ligger det. Lad os lande den for sjov. Nej, okay. Lad os flyve den her til månen. Så kommer vi til månen om 3, 2, 1, sådan der. Så er vi i månen, guys. Hyggeligt sted. Fyldt med søg og sådan noget. Ja, GG. Og lige for... Hvad synes jeg har mødt ham for? What the fuck?